Hej så. Jeg vil gerne fortælle dig om workshoppen Autenticitet i teamet, som jeg har designet og leveret mange gange. Hver gang foregår det på unik vis, fordi mine samarbejdspartnere har måske lyst til at gøre noget specielt på workshoppen. Den tager typisk en dag, vi kan godt strække det til 2 dage, og lægge nogle øvelser ind imens, men hele fundamentet for workshoppen, det er psykologisk forskning. I 2021 der kom Jakob Rømer ud med en Ph.D. Omkring autentisk ledelse i højrisikoteams. Og her er man fundet ud af i teams med en højrisiko eller med en autentisk kultur, der nød de faktisk 61% højere psykologisk tryghed, og som også var noget slående, det var, at de præsterede 53% bedre under pres. Spørgsmålet er, kunne du tænke dig, at dit team præsterer lidt bedre under pres? Der er i hvert fald noget at hente, og hele finurligheden eller hele guldet, det ligger i den her workshop ved, at jeg giver jer nogle øvelser bag efter workshoppen. Og det vil sige, ikke nok med, at jeg har oversat alt psykologisk teori, som omhandler autentisk ledelse. Det er oversat til øvelser, til snakke, til dialoger, til refleksioner, til dilemmaer, til udfordringer. Og det ligger inde i den her workshop-bog, som fylder en 50 sider. Det er også derfor, jeg skriver en ny bog hver gang til det nye team, som jeg møder, fordi det kan jo være, at I vil have jeres strategier, jeres mål, jeres vision, jeres missioner, og ikke mindst jeres logo på bogen. Og så, hvad der er rigtig sjovt, synes jeg, det er, at måske kan vi skrive den sammen. Jeg har skrevet den mange gange, så det foregår forholdsvis hurtigt fra min side af, er autenticitet i et team. Og der kom en artikel ud i en afhandling ud fra Bill George i 2003, hvor han ligesom funderede begrebet autentisk ledelse. Og her der sagde han, at if you're not genuine, honest and true, well, people they won't listen to you. Og det blev ligesom en sætning, der var fundamentet for autentisk ledelse. Så har begrebet igennem mange forskeres hoveder taget forskellige twists and turns. Blandt andet var der en omkundig artikel af Walumba i 2008, hvor i han definerer 4 forskellige dimensioner af autenticitet. Og det er dem, jeg har kørt ind i bogen, men gjort det let fordøjeligt. De 4 dimensioner, det er selvbevidsthed. Det har jeg en anden workshop, der handler om specifikt. Men herudover så er det også relationel transparens. Relationel transparens, det betyder egentlig, jeg skal bruge menneskelige ord her, gennemsigtighed i dine relationer. Og det er altså en del af, nu begynder vi at finde ud af, hvad begrebet autenticitet det betyder. Det betyder netop, at giver du mulighed for, at folk kan se ind bag din maske, og lader andre folk også dig se ind bag deres maske. Det vil sige, den her gennemsigtighed omkring, hvad er det, de skal se? Jamen det er det, som vi ikke nødvendigvis lige ser på overfladen. Det er skjult værdier, det er måske blinde pletter. Lader du dem se det, og lader de dig vide, at de ser det, så du også bliver klar over det. I den her relationelle transparens, der ligger den her, at vi er blottet for hinanden, og det er okay. Det vil sige, det er også okay at tage fejl. Det er rigtig godt at sige undskyld. Vi er jo bare svin for herre, som der var nogen, der sagde på et tidspunkt. Altså, vi er fejlbarlige, vi er menneskelige. Spørgsmålet er, om du kan erkende det, og så om du rent faktisk kan påtage dig at forholde dig til dig selv med alle de fejl og mangler, og styrker og potentialer, som du måtte have, men et menneske i sin helhed. Derudover selvbevidsthed og relationel transparens, så er der, hvad man kalder balanceret informationsbehandling. Mærkelige ord, men altså det handler om, igen her, lad os lige oversætte det, det handler bare om, kan du inden du træffer et valg, ligesom tage andre folks ting med ind i dine overvejelser, eller har du bare tendens til at gå fuldstændig din egen vej? Du vil fremstå autentisk i andres øjne, hvis du rent faktisk lytter og signalerer, at du lytter, forstår og anerkender, hvad der kommer, og måske også i sidste ende har lyst til at bruge, hvad der nogle gange kommer.
meget mere om det på workshoppen. Vi oversætter det i forskellige øvelser. Dernæst så kommer den sidste komponent, en dimension i autenticitet. Det er det moralske perspektiv og det moralske kompas. Så ikke nok med, at du er i stand til at være blottet for de andre, er du i stand til at lytte til, hvad de siger, men kan du også rent faktisk træffe et moralsk valg, som ikke bare går på dit eget ego, men som går på hele teamets velvære. Så det er sådan 4 støttepiller, vi kan lægge ind i workshoppen, og du må selv bestemme, om der er noget af det, som skal fremhæves mere end andet. Så det bliver en workshop-dag, som typisk er nærværende, som er den er relationel, derved at folk de blotter sig for hinanden på den gode måde. Nogle gange i grupper af 2 personer, nogle gange i 3 personer, nogle gange i plenum. Det finder vi ud af, når vi kører processen. Det skal jeg nok styre. Så hvad får du ud af det? Altså, du får et team, som bliver langt bedre til at præstere under pres. Du får et team, som også får højnet den psykologiske tryghed. Du får også et team, som er 45% mere innovativ ifølge forskning. Så du vil også give folk plads til at komme frem med deres bedste jeg, hvis du kører den her workshop autenticitet i teamet. Det er sådan, når jeg kører workshop, så er vi alle sammen udsat for Ebbinghauses glemselskurve, som siger, at dagen efter, så har du glemt 50% af det, der foregik. Det er en dårlig investering, hvis det er sådan, man kører workshops. Så derfor så har jeg også til dig som teamleder, eller til dem, du må udvælge i teamet, der giver jeg 10 små workshops. Jeg skal ikke køre dem, men det skal I selv, når det passer jer. Alle workshops, de tager udgangspunkt i et perspektiv, eller en facet af autenticitet, og så kan I selv drive teamet videre uden min hjælp. Jeg vil meget gerne ringe til mig, jeg vil meget gerne hjælpe, og jeg vil meget gerne komme og holde nogle flere workshops, det er ikke det. Men altså, jeg forsøger at gøre jer selvstændig med autenticitet. Så grib knoglen. Ring til mig, hvis du er blevet inspireret, eller hvis du har lyst til selv at give dit besøg med autenticitet. Jeg er vant til at skrive, bøger om det, så grib knoglen. Ring til mig, hvis du gerne vil have en workshop. Processen den er meget kort. Du henvender dig til mig, jeg sætter et møde op, vi aftaler en dato, og så tager vi typisk et online møde, eller også så kommer jeg over til dig, og så kan vi se hinanden, og jeg kan prøve at vise nogle af de bøger, jeg har skrevet omkring autenticitet, så tager vi derfra. Jeg laver et tilbud, og du er ikke forpligtet til noget som helst. Mødet, det koster ikke noget, og jeg garanterer, at mødet bliver værdifuldt for dig. Jeg håber at se dig. Hej hej.